Hej, og velkommen til den her video. Den video vil jeg vise jer, hvordan I kan tage kugleje ud af hjul og putte nogle nye i. Jeg har nogle nye kugleje her. Jeg ved ikke lige, om jeg har sløret det, der står her, eller hvad. Men i hvert fald nogle gode kugleje. Jeg vil prøve så vidt muligt at holde det her så brandfrit som muligt, fordi de her nye regler med fra... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men i hvert fald regler omkring med reklame og så videre, de er så... meget irriterende, fordi der skal nærmest stå reklame i alt i alle titler og thumbnails efterhånden. Så jeg ved ikke lige, hvad det gør med det her, fordi der står nemlig et navn på og så videre. Men i hvert fald så er nogle rigtig gode kuglelejer, som der er klart kan anbefales. Jeg vil ikke engang sige, hvor jeg købte dem fra, fordi det skal også bare skrive det reklame. Men i hvert fald så har jeg de her hjul, som der er nogle løbehjulshjul, som jeg skal have proppet i. Jeg vil så ikke sige, hvad det er for nogle hjul, fordi så er igen reklame. Jeg har her hjulene, og så skal vi simpelthen lige have banket kuglejerne ud. Og der er en god idé at have sådan nogle huller som det her, hvor der er, at kuglejerne ikke kan komme ned. Sådan så de faktisk kan komme ud og ikke bare banke sådan noget i bordet. Og så tager man en skruetrækker. Så kan vi faktisk simpelthen sådan en her. Og en hammer. Så er det en god idé at have en med gummi inden, sådan så man ikke ødelægger sin skruetrækker. Og så tager man simpelthen og placerer sit hjul. Og så er det vigtigt, at man skal prøve at ramme, der sidder sådan en, der den kant, der er her. Den sådan en, der er tilsvarende indeni. Og så skal det med, at man lige skubber den spacer, der sidder indeni, lidt til siden, så man kan komme ind og ramme den kant, der sidder der. Det gør jeg der. Og så er det bare at banke det ud. Det var det første. Der kom det næste kugleje ud, så gør jeg lige det tilsvarende for det næste hjul. Så er simpelthen her de nye kugleje, som der skal i. Det man så gør, det er, at man placerer sit næste kugleje, eller det kugleje, man gerne vil have i, lige henover, der hvor det er, det skal i. Og så tager man også bare banker rundt i kanten. Så det kommer i, lige så fint. Så vender man den om, så har man sin spacer, lægger ned, sådan så den ligger. Sådan så at der en hjulbøj kunne komme hele vejen igennem, så har man sit kugleje. Strammer sin hammer lidt. Og banker kuglejet i. Så har du simpelthen fået det puttet i, som det skal være. Så kan du se, at spaceren den bevæger sig frit derinde. Det er også fint. Så tager man næste hjul, og så gør man det samme. Sådan der, så fik vi simpelthen kuglejet i. Så har vi simpelthen to hjul med friske kuglejer, som der er klar til at kunne blive sat på løbehjulet. Hvilket er lækkert. Tak for det, som er. Hvis du godt kunne bruge videoen til noget, eller bare synes om den, så må du meget gerne smide like. Hvis du er ny på kanalen, må du meget gerne subscribe. Og ellers må du bare have en god dag. Mit navn er Magnus Bart Jensen, og jeg håber, at vi ses i næste video.